Kasper, hvis du strandede på en øde ø, hvilken holdkammerat her på landsholdet ville du så allerhelst have med? En, der ejede et fly eller en helikopter eller en båd. Hvilken holdkammerat? Ja, men nu har jeg jo spillet en del år sammen med Victor, og vi kan godt grine lidt sammen, så lad os bare tage Victor med. Men måske han bliver med, fordi han måske kunne finde på en eller anden måde at komme væk fra øen. Pierre vil nok komme med, fordi jeg skal jo have det lidt sjovt. Og så vil jeg fiche med en ting. Det må være Krille. Det er ham, jeg har kendt længst tid, og vi kommer fra samme by, så altså, det må være ham. Hvem har det allerstørste temperament her på holdet? Det største temperament? Det er Pierre. Ja, det lyder underligt, men Victor har et vildt temperament. Men vi har faktisk... Nu har vi fået Bjelland med os. Han kan også godt blive lidt sur. Yusuf, han har et rigtig stort temperament, når vi spiller alle mulige ting, FIFA-kort og sådan. Der kan han godt komme op i det røde felt. Og hvem er så landsholds SoMe-konge, altså den person, der er mest på de sociale medier? Puh, ja, det er et godt spørgsmål. Nu er jeg ikke selv så meget på sociale medier, så jeg ved ikke, hvem der gør det mest. Det er vel Pierre. Skal jeg tænke mig, hvem er meget af det er? Men jeg måske godt forstå sin Sanka. Jeg tror godt, han kunne forestille sig, at han var meget inde på de sociale medier. Det må være Sanka. Der er ikke så meget tvivl der. Det er Sanka. Han er dygtig og til at bruge det og lægger meget tid i det. Sanka, jeg har lige talt med flere af dine holdkammerater, og de har alle sammen peget på dig som den person, der er allermest på de sociale medier her på landsholdet. Hvad siger du til det? Ja, jeg er i hvert fald mest synlig, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er den, der bruger allermest tid der. Hvad er det, du bruger de sociale medier til? Jeg bruger det til alt muligt sjov, synes jeg i hvert fald selv. Jeg bruger det til at vise, hvem jeg er, og selvfølgelig dele både op- og nedture og meninger og lignende for at være mig selv først og fremmest, så det er egentlig det vigtigste.